So yes, here we are. Yes. You see, very clean in here now. Og Sepp han er blevet færdig med at jeg støvsuge oppe i kanten i loftet her. Det er blevet rigtig godt. Og ja, hele vejen rundt er der blevet støvsuget. Selvfølgelig er det ikke 100% perfekt, men det er faktisk rimelig godt. Yes. Så jeg vil mangler en lille smule hernede, men det er jo så også lige det, ikke, da det går nok. Og det er en lille smule fejling her, men whatever. Ovenpå, det er pretty much done, med rengøringsmæssigt i hvert fald. Nu er nede under i hvert fald pretty much færdiggjort. Vi har rykket højtaleren der ovenpå. Det er en god idé. Vi har sat det hele op, som det skal være. Sepp han skal til at støvsuge herhen i morgen. Og det er så sådan nogle steder som deroppe i kanten, hvor Sepp han simpelthen skal støvsuge. Så ja. Ellers så er alles gutes. Vi fik fejet under her. Det er meget mere rent, end det var før i hvert fald. Der er selvfølgelig stadigvæk lige en lille smule som her og sådan noget, der mangler. Men simpelthen det går. Vi rykkede en masse ting herind, fordi why have det derinde, når det er, man kan have det her. Så satte vi, det er lidt mørkt herinde, men så fik vi sat det her op her. Jeg kan lige faktisk lige tænde et lys her hurtigt. Det ved jeg ikke om hjælp, måske nok en smule. Men ja, der er forholdsvis mørkt herinde. Men herinde der har vi sat op, så man kan klæde om. Der er fejet og sådan noget. Så det burde være godt. Der mangler lige lidt rengøring i, jamen så overhovedet ikke sige, men herovre. Og den der er noget der mangler at blive rengjort. Men det er også pretty much det. Så det er godt. Kan jeg lige slukke igen. Ja. Nu ved jeg ikke, om jeg skal vise ovenpå os. Bare fordi. Så lige at lave sådan lidt. Så jeg ikke falder ned her. Ja. Og heroppe, der har vi sat dartskiven op. Den er skøn. Ekstremt sjov. Noget at spille med. Det kan jeg godt bruge rimelig lang tid på. Som sagt, så fik vi rykket højtalerne det her op. Og fik sat den lampe, den er lidt sjov. Men ja. Og som sagt, så er broen, den er done. Det er noget tid siden nu. Dage siden. Kan man se lidt her, hvad der er.
Så ja. Der er egentlig forholdsvis langt ned at gå her. Men det vender man sig til. Så kan man se ud af vinduet der. Så ja. Men jeg tror egentlig, at det var det. Så er vi egentlig ved at være færdige med den del, som så var rengøringsdelen. Så skal vi så til det næste.